Okay, beviset for sinus til vinklen A. Starter med at tegne retvinklet trekant. Retvinklen er her. Og vinkel A er her. Så tegner du en enhedscirkel. Du ved, at radiusen er 1. I midten af cirklen. Så tegner man en trekant yderligere udover. Og ligesom bevise sinus. Så siger vi, at det her med det er store C, og det her er det store B. Så det her er lille c, og lille b, og lille a. Og lille a er lige med lille c gange med sinus til vinklen a. Hvilket også skrives om til a divideret med c gange med sinus til a. Her har du så beviset for sinus til a.